Vi havde skrevet sammen i en måned, tror jeg, eller sådan noget, inden at vi aftalte at mødes sådan for alvor. Vi sad bare sådan og snakkede, stille og roligt. Og han virkelig rigtig sød, altså meget sådan afslappet og sådan noget. Indtil han lige pludselig sådan begyndte at spørge ind til nogle ting. Altså nogle meget personlige ting. Hvor at jeg tænkte sådan lidt, at han burde nok vide noget mere om mig, før han kunne spørge ind til de ting. Altså sådan, at han sådan på en eller anden måde havde fået nogle informationer, uden at jeg havde sagt det til ham. Men jeg tænkte ikke rigtig videre over det. Dage efter vi havde mødtes der, så ringede han igen. For at høre, om jeg ikke ville mødes med ham. Altså jeg følte ikke rigtig, at vi kunne komme videre med, hvor vi var. Så det takkede jeg pænt nej til. Og han blev meget skuffet. Altså virkelig som om han bare troede, at vi havde bare kanin, og at det skulle bare være os. Og efter så havde jeg sagt nej til ham. Og så begyndte jeg sådan at tage opkald fra. Det ene opkald, det kunne være et, hvor han roste mig fuldstændig og var sådan helt, og det var så fantastisk, og hvor er du dygtig, eller et eller andet. Og det næste, det kunne være, jeg slår dig ihjel, og se en møgso du er, og hvad fanden er der galt med dig, og sådan nogle ting. Men han blev alligevel ved med at ringe og sådan, så jeg besluttede mig for, at jeg ville have mit nummer. Det stoppede sådan et stykke tid. Men så på mit nye nummer, der begynder jeg så at få sådan nogle anderledes opkald fra et nummer, jeg heller ikke kendte. Hvor at når man tog telefonen, så var ikke nogen, der sagde noget. Altså jeg kunne bare stå sådan, hallo, hallo. Og jeg kunne bare høre, at jeg kunne høre, der var en, der trak vejret i den anden. Men der blev ikke sagt noget overhovedet. Og lige så blev det bare lagt på. Så jeg ringede til politiet og hørte, om jeg kunne få tilhold mod ham på en eller anden måde. Jeg havde slet ikke nogen beviser. Så det kunne bare ikke lade sig gøre. Og så gik der nogle dage, hvor der var ikke sådan en aktivitet fra ham mere. Indtil jeg får et brev, jeg åbner det så. Og der ligger så en kopi af min nøgle. Så finder jeg så ud af, at han faktisk åbenbart har skaffet sig min nøgle og lavet en kopi og sendt til mig. Der blev jeg for alvor fanget, så jeg fik så udskiftet låsen, og det kostede mig, jeg ved ikke, 3.000 kroner eller sådan noget. Så en dag, hvor jeg havde været i bad, jeg gik på min værelse, min soveværelse, så bliver jeg bare løftet ud, og da jeg så åbner et vindue, så kan jeg sådan se over på trappen, hvorfor jeg står og glor på mig. Jeg smækker bare vinduet i, og så ruller jeg ned, og jeg har ikke rullet det op siden, for jeg er simpelthen så bange for, at jeg lige pludselig står der. Og jeg ringede faktisk også til politiet. De så, det var ikke sådan nogen alvorlig sag, fordi at trappen var et offentligt sted. Jeg blev virkelig overrasket over, at de bare lod det gå sådan, altså. Jeg var jo skrækslag, og han holdt øje med mig. Det kunne jeg ligesom mærke med tiden, altså. Når jeg gik ud, så var det som om, at der hele tiden var en eller anden, der stod bag bilen og kiggede. Det var meget ubehageligt. Jeg begyndte også at få svært ved at koncentrere mig på arbejde, fordi hver gang jeg skulle flytte mig, så kiggede jeg mig over skulderen, og jeg følte, der var nogen, der holdt øje med mig i vinduet til mit kontor, og jeg følte bare hele tiden, der var øjne på mig. Men jeg tænkte, nu har jeg måske nogle beviser, som jeg kan få lavet et ordentligt tilhold til ham, for jeg kunne ikke holde det ud længere, altså. Jeg var på noget konstant. Jeg kunne slet ikke fokusere på noget som helst. Ikke engang, når jeg sad så tv, jeg var virkelig bange, da jeg fik mit tilhold mod ham. Og så stoppede det faktisk. Jeg går til læge og psykolog og sådan noget. Jeg er begyndt at få styr på mig selv og mine tanker. Men jeg lider så også af nogle fysiske smerter gennem. Jeg har rigtig ofte ondt i ryggen, og jeg har meget migræne. Jeg har heller ikke haft kontakt med nogle andre mænd i de sidste 3 år. Jeg er slet ikke klar til det, ja. Det tror jeg faktisk, der kommer til at gå lang tid, før det kommer til at ske.